En gang, for mange år siden, levede en kejser, som elskede dyre klæder. Han brød sig ikke om sine soldater, sine slotte, end ikke sit folk. Han forlod da også kun sit slot for at vise sine nyeste klæder frem. Kejseren havde tusindvis af dragter, i 10.000 vis af sko og en kåbe for hver time på dagen. I stedet for at tilbringe sin tid i rådet med sine rådgivere, befandt han sig altid i sit påklædningsværelse, hvor han pyntede sig foran spejlet. En dag kom 2 onde bedragere til byen. De gav sig ud for at være vævere og fortalte, at de havde en fortryllet væv, der kunne væve det dejligste tøj i verden. Tøjet fra væven var ikke alene smukt, men også magisk, fortalte de. Kun kloge mennesker kunne se disse klæder. De blev usynlige for et hvert menneske, som enten var dum eller ikke duede til sit embede. Kejseren syntes, det lød strålende. Ved at bære disse klæder, vævet af dette stof, vil jeg vide ud fra mine ansattes reaktioner, hvem jeg skal afskedige, tænkte han. Så betalte han de falske vævere 10 store kister med guld, for at de skulle væve ham magiske klæder. De satte deres fortryllede væv frem, forlangte den mest sjældne silke og det fineste guld til at væve klæderne. Men de gemte det hele væk i deres egne tasker og arbejdede på den tomme væv til langt ud på natten. Kejseren ville frygtelig gerne vide, hvordan det gik med væverne og tøjet. Han havde brugt så mange penge, og han bekymrede sig for, om det nye tøj nu ville være stilfuldt nok. Han prøvede at få et glimt af tøjet gennem vinduet, men han kunne ikke se det tydeligt nok. Jeg vil sende min trofaste gamle minister hen for at se, hvordan arbejdet skrider frem. Han er en ærlig fyr og vil melde ærligt tilbage, hvordan klæderne ser ud, tænkte kejseren. Således blev den gamle minister sendt hen til vævesalen. Der så han de 2 bedragere arbejde løs på deres tomme væve. Er disse mønstre ikke udsøgte? Er den røde farve ikke guddommelig? Spurgte de ham. Ministeren blev nu frygtelig bekymret, for han kunne ikke se noget som helst. Betyder dette, at jeg er en idiot og ikke duer til mit embede, fordi tøjet er usynligt for mig? Spurgte han sig selv. Han besluttede at holde det hemmeligt, at han ikke kunne se klæderne. Det måtte ingen mennesker nogensinde få at vide. Nå, hvad synes du? Spurgte en af de falske vævere ham. Åh, det er de smukkeste klæder, jeg nogensinde har set, løj ministeren. Fuldstændig henrivende. Snart sendte kejseren en anden minister hen for at se, hvordan det gik med vævningen. Han kiggede og kiggede, men kunne ingenting se på vævene. Ligesom den første minister, var han bange for at sige sandheden. Så han fortalte kejseren, at klæderne var vidunderlige. Ja, de er lavet af den mest kostbare silke i en blændende regnbue af farver. Jeg var som fortryllet, løj han. Denne beskrivelse af tøjet gjorde kejseren så spændt, at han besluttede, at han selv ville se klæderne. Ledsaget af sine adelsmænd, gik han nu hen til de falske vævere. Er de ikke strålende? Se bare, hvilke farver, sagde hans mænd. De tog ikke indrømme, at de ikke kunne se noget på væven. Kejseren var forfærdet, for han kunne slet ingenting se. Ikke en eneste tråd eller et eneste stykke stof. Er jeg da dum, tænkte han.
Betyder dette, at jeg ikke duer til at være kejser? Så han lod, som om han kunne se klæderne. De er henrivende, fuldstændig imponerende. Jeg giver dem mit allerhøjeste bifald, sagde han. Alle de andre stod omkring ham og kiggede på de tomme væve. De tog ikke indrømme, at de ikke kunne se noget. Så en efter en roste de det usynlige tøj ligesom kejseren. Kejseren gav hver af bedragerne en medalje og udråbte dem til at være officielle kejserlige vævere. Den næste dag vendte kejseren tilbage med sine ministre for at hente de magiske klæder. De falske vævere løftede armene i vejret, som om de holdt et sæt tøj op i luften. Her er bukserne, dette er kåben, og her er den kejserlige røde kappe med slæb, sagde den første bedrager. Klæderne er lettere end spindelvæv, florlet og blødt, fortalte den anden bedrager ham. Det vil føles, som om de slet ikke bærer noget tøj overhovedet, deres majestæt. Kejseren, som var meget spændt, tog alt sit tøj af, endda undertøjet. De to bedragere bar sig nu ad, som om de iførte ham hans nye tøj. De spændte de usynlige bukser fast på ham, knappede den usynlige kåbe og lagde den usynlige kappe til rette om hans skuldre. Kejseren vendte og drejede sig foran spejlet med stor fryd, selvom han stadig ikke kunne se eller endda føle, at noget som helst dækkede hans krop. Ministeren bekendtgjorde, at det nu var tid til det store optog, hvor kejseren endelig skulle vise sit vidunderlige nye sæt tøj frem for sit folk. Og så gik kejseren gennem byen under en gylden tronhimmel og følte sig mere stolt end nogensinde før. Aldrig før havde der været en hersker så pragtfuldt klædt som ham. På alle sider af ham foregav folk at stønne af fryd over kejserens nye klæder. Bravo, råbte de. Sikke en værdighed, sikke en stil. De havde nemlig alle hørt rygterne om det magiske stof, og ingen ville bedømmes til at være dum ved ikke at kunne se klæderne. Så råbte en lille dreng bagerst fra mængden af mennesker. Hvorfor har kejseren ikke noget tøj på? Han har ikke engang undertøj på, råbte han. Hans far tyssede på ham med det samme og forsøgte at undskylde ham og tilgive ham. Han er blot et uskyldigt barn. Han ved jo ikke selv, hvad han siger. Men skaden var sket. En hvisken begyndte og blev højere og højere. Snart råbte hele byen højt, men kejseren har jo ikke noget tøj på. Den stakkels, tåbelige kejser indså endelig, at de havde ret. Så var det ikke så underligt, at han var begyndt at ryste af kulde. Men for at redde sin værdighed, marcherede han videre til optoget var forbi, mens hans adelsmænd stadig lod, som om de bar hans usynlige slæb. Fra den dag blev han for evigt kendt som kejseren uden